Hej. Så er det dag 3 i Finland. 3. Og i dag der har vi været udendørs. Det nordmændene, der har stået for arrangementet i dag. Ja, vi har snittet pinde, lavet lidt bål, Det har vi. lidt kanel, snobrød, ja, lidt noget frugt med chokolade på bål. Og vi har været i sauna. Ja, vi har været i sauna i dag. En varm sauna for en gangs skyld. Sidst har det også været varmt, men en meget varmere Vi sauna. var inde og ude 5 gange, tror jeg. Ja. Og fik pilsner pilsner imellem. Også inde. og iskoldt bad Vi skal bade. udenfor i sneen også. Cigaretter med en. Og som I måske kan se, der har faktisk været fest på vores værelse i dag. Ja, det kan nok ikke rigtig se lige nu. Men Nej, det der sker, det er, at der var en af gæsterne, der, som hedder Hildegund Ja. fra det var Norge. gerne. Hun er udlært frisør. Ja. Så Jesper er blevet skaldet i tiderne. Hun var ikke så uddannet igen, tror jeg. Nej, hun fattede ikke. Men det var jeg blev barberet med kniv. Hvad skal ikke kniv, ja. Så nu ligner jeg en på 14 igen. Og Nicky ved, at han ikke kommer på. Jeg er også blevet barberet, men hun klarer det ikke så godt, så jeg er lige selv på ordenen. Det var en simpelthen blevet så fuld. I øvrigt, så vil jeg gerne lige sige, at der faktisk, det var faktisk Marie Elkær, der skulle snakke i dag. Ja. Men Ja, hun har følt sig lidt der er simpelthen sket det, at hun er faldet i søvn. Ja. Hun er simpelthen faldet i søvn. Igen. Og det kan vi ikke gøre noget ved. Nej. Så må vi klare den selv. Vi har... vi har ikke lavet en skid der, har vi? Der har været bål, der har været... Der har været stiv fed fest, og... Jo, for fanden da. Jesper, han har været tæt på at dø i dag. Og han har reddet liv på mange mennesker. Og det er det, jeg faktisk, du skal fortælle lidt om. Jesper. Fy for helvede, jo. Jeg er ikke kommer kørende i en bil. Det vil sige, jeg kører ikke en skid. En gut, der hedder Davi, som er fra Indien, men egentlig er nordmand. Han kører bil. Og så har vi 3 norske piger bagved, som egentlig er pensioneret. I hvert fald gamle. Og så mig. Giver du blive med at ødelægge? Jeg bliver fucking Og det er så mig. Og så vi kører, og det går fint. Så skal vi stoppe i et kryds. Og jeg siger, Davi, stop i krydset. Det kan han ikke finde ud af. Han stopper midt inde i krydset. Hvor han så, hvor så bilen går ud og siger, det er rigtig uflot. Vi skal lige lidt tilbage. Og så gør jeg sådan her. Det siger, det gør han. Men han holder kraften med aldrig op, du. Og han bliver med at køre tilbage. Og det ender faktisk med, at jeg bliver nødt til at trække. Hvad fuck hedder den? Håndbremsen. For at stoppe bilen, og så er de der norske piger med konehår i baggrunden siger, Ja, det skal lige sige, at I faktisk ved at ramme en bil. det er rigtig Bagved. lige bagved, der holder så en mega fed Volvo, som måske, den er ikke mere end 40 år gammel eller sådan noget. Hold bagved. Og han er Davi, Indian boy, han er så tæt på at ramme. Fuck, det er verdens længste historie, det der. Ja, det er godt. Det er helt vildt. Fuck, det er lort. Men om ikke andet, vi har overlevet. Jesper trak håndbremsen. De er alle sammen overlevet, fordi Jesper har træt den fucking håndbremse. Slut. Rut. Finale. Og det er Men. 1 finger i din røv. 2. 3 fingre ind i røv. Og så bliver det ikke til mere i dag. Nej, det gør det ikke. Hej.